Marco. Ja, han er ikke vant til så mange mennesker jo. Nå, goddag med jer, kære børn. Ja, I synes nok, det er mærkeligt at komme ridende. Og det var også meningen, jeg skulle være kommet her med min rensdyr og min store kane. Men så da jeg kom ud i stallen i morges og så til rensdyrene, så lå de alle sammen ned. Så nærmest som de ville faktisk grise i en grisesti, og de lå og sagde, øv, øv, øv. Nå, tænk, jeg kløede mig nakkene. Jeg tror, jeg bliver nødt til at få fat i dyrlægen. Så kom dyrlægen og sagde, julemand. Din høreapparat, du trænger til at få nye batterier, din høreapparat. De siger ikke øv, øv, øv. De siger øf, øf, øf. Og du har nok set, de har krøllet på halen alle dine rensdyr. De lider svineinfluenza, dem kan du ikke bruge i dag. Hvad skulle jeg gøre? Jeg havde jo lovet at komme til Svindbjerg. Og så havde min nabo den her pragtfulde hest. Hugo hedder han. Ikke også? Og så nu skal jeg ikke tage af Hugo, han er lidt modsat. Og jeg siger, den der vej, ikke? Se, så gør den anden med det samme. Rolig, rolig, rolig. Ja. Og det er fordi, han har haft en ulykkelig barndom. Som vi nok kan se, så har han jo ikke jordens kønligste hest. Det var han heller ikke, der var en lille følbasse. Så da han var kommet ud af sin mors mave, hun vendte sig rundt og så ham. Nej, tag hun! Og så løb hun til vej, og jeg har aldrig set hende siden. Ja. Og så ved I nok, at heste, de er jo flot dyr. De vil være sammen med andre væser, de kan ikke lide at være mutters alene. Og nu stod lille Hugo der helt alene i standen. Heldigvis, så fik Hugo en dejlig legekammerat, der hed Nolle. Det var sådan en lille bitte mus. Ja, jeg ville faktisk have haft Nolle med i dag, men han var kommet til skade med det ene ben. Det var fordi, at Nolle og Hugo, det var ude at spille fodbold i går. Og de lå der oksede efter fodbolden. Men så i kampen sede, så kom Hugo til at træde på en lille Nolle. Han lå helt flad på jorden. Så gik Hugo hen og sagde, Nolle, Nolle, det må du ikke så meget undskyld. Ved I hvad han svarede, lille Nolle? Ah, det var min egen sky, jeg prøvede at spænde ben for dig. Nå, vi må i gang med de her godteposer. Tag nu roligt, Hugo. Rolig, rolig. Ja. Har vi nogle medhjælper her? Lad os se en gang. Ja, her har vi to fornuftige piger. Og I husker, en godtepose per næse. Kun dem med to næser må få to godteposer. Okay, jeg lige får en næse mere. Nå,